Hej og velkommen til min lille gennemgang af kultur på Campus Silkeborg, hjælp til fælles selvhjælp. Jeg kan desværre ikke få et lille billede på, fordi så vil overlappe min skærm, men jeg går lige videre til næste punkt. Torsdag eftermiddag, der kan du jo flere forskellige ting. Efter den undervisning, og det gør det klokken 2 for alles vedkommende, så er der tid simpelthen til, at der kan ske alt muligt andet, der ikke på den måde, og jeg kan se, at jeg har glemt, at det er i arrangementer, men det må I nu lære at leve med. Ja. I kan, som der står, deltage i en af de spændende foreningers arrangementer, og det er altid godt, der er mange at nævne, og lige nu, der kan jeg jo selvfølgelig nævne jægerne, eller du selv strikke en lille hyggelig happening sammen, til glæde for dig selv og alle os andre. Det er rigtig hyggeligt, og der er frit slag på alle hylder, og hvis det er sådan, at vi får etableret en kultur med, at vi kommer, og det ikke behøver at være altid være noget stort, flot og prangende, som ja, det er ikke helt ikke stort flot prangende, men det er i hvert fald godt, og det er jo også så meget omforfuldt. Jamen så kan vi jo få en kultur, hvor det sådan, vi bakker op om hinanden, og kommer og ser, hvad vi hver især arbejder med. Og det vil jeg synes bare var rigtig hyggeligt. Lang snak. Vi kører lige videre til sidste del. For et levende og glædeligt campus via UT Silkeborg. Ja tak.